Okay, det var bare mig. Men det er kun fint. Hvad fanden? Oh my god! Er de mere sådan durable, dem her? Eller måske missede jeg bare utrolig meget. Jeg tror måske bare, du missede flere gange desværre. Der må være en mere. What? What? Jeg ved bare, der spawner et eller andet lort. Jeg ved det. Ja! Fuck! Du skal blokke. Det var så mit ben. Øjeblik, jeg skal lige heal. Han er så tålmodig. Dumme svin. Fuck dig og din far. Og jeg kan huske det område. Ja, det er boss-arenaen. Og jeg har ikke nogen skud. Fuck mig. Det her det er akavet. Okay, jeg skal have min chainsaw, og det er lige nu. Ui. Ej, kom nu. Jeg har ikke bare en stor røv, jeg har store fødder. Det var overhovedet ikke klamt. Det er faktisk helt i orden. Ah! Fucking luderdør! What? Piggy nums! Piggy nums! Skippity toilet! Luk døren, for helvede! Ej, jeg hader, at den bare er pivåben. Al varmen, den fiser ud. Med dårlig... Oh my god! Oh god! Okay. Det jeg elsker ved den her, det er, at du kan sætte hvad som helst til den, så du kan gøre det her. Det vidste jeg faktisk ikke. Okay, det er okay. Nice. Den gemte os lige. Okay, det var lige noget lip reading der gik lidt galt. Kan jeg ikke bare brænde det her væk egentlig? Jo, men hun er jo stadig på den anden side af døren, er hun ikke? Ja, nu kan da sutte min løg. Stay the fuck out. Okay. Hvis det skal være på den måde, så... Larmer jeg ved at åbne døren? Ja, fordi jeg åbner dem ikke med håndtaget, fordi jeg hedder Ethan, og jeg er dum. Jeg skal smadre mit hoved ind i døren. Jeg tror ikke, hun er derinde. Hun plejer ligesom at tale til sig selv højt, så... Ja, det er... Så går hun tilbage til gangen. Ja. Oh my god! Fuck mig, man! Jeg troede kun, de sådan spawnede, du ved, steder, hvor der var en rede, og ikke sådan, du ved, i mit røvhul. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er måske meget godt at have til sådan, hvis du lige kommer til et helt nyt område, hvor du ved, der er meget loot, men du ved ikke lige præcis hvor. Ja. Okay. Om jeg sutter pik eller ej, er ikke noget af din business. Du skød en af dem by accident. Jeg gider faktisk ikke det her. Har jeg lige kommet i tanke om. Jeg tror det er her. Lukker bare spillet. Nej, ved du hvad, jeg tror, on second thought, jeg tror ikke, jeg gider spille mere. Okay, 2 sekunder. Jeg tror lige, vi holder en meget lille intermediate pause, for jeg har lige set, at Duolingo, der har en time tilbage, før min streak, den flopper, så jeg skal lige... Jeg har allerede lavet min, fordi jeg var bange for, at jeg ville glemme det, på grund af, at vi sad og spillede nu her, og så var jeg sådan, så ville jeg vågne op i morgen, og være sådan, Så klog var jeg ikke. Kom ud af din grimme kost. Så man hørt mig. Lige numsen. Jeg skal skyde hende i skeden, det ved jeg. Hun har en insekt Uzi. En sushi. Er det bedre at sådan flamme i hendes skede, eller
Jeg forstår det ikke. Skal vi prøve? Hvor jeg skal nok lade. Okay. Han vil løbe. Okay. Hedder den Hey Bro? Den hedder Hey Bro. Spooky. Ah! Oh my god, okay!